Lydtest er, hvor man kan bruge hjælpemidler som prøve og prøver. Og her kan man for eksempel se, at hun kan godt lide at køre bil. Og så kan man tage prøve, som hun kan godt lide at prøve bil. Og så kan man sige, hun kan godt lide at prøve bil. Så kan man jo høre, at det er prøve, så det bliver, hun kan godt lide at køre med KØRE bil. Så det hedder, hun kan godt lide at køre bil. Jeg skal snakke om endelserne på navnord og udsagnsord. Det er ENE og ENDI. Så kan man, altså med navnord, så er det ENE, som skal til sidst, og med udsagnsord er det ENDI. Så drengen kom løbende i fuld fart. Det er med ENDI, fordi at løbe, det er et udsagnsord, og så skal der ENDI på. Og så hvis man skrev, drengen kom løbende med ENE, så vil det være forkert, fordi så vil det være ligesom et løb, altså et navnord. Ad og af. Ad er, når man for eksempel går igennem, henad, opad eller nedad noget. For eksempel, han gik hen ad stien. Det er korrekt. Men det vil være forkert, hvis man siger, at han gik hen af stien. Af bruges, når ting ikke er bevægelse, som om tasken den var fuld af, eller nej, flasken den var fuld af vand, og ikke fuld af vand. Så af er korrekt, fordi at det ikke er i bevægelse.